Hotel Elysee Beach er et velfungerende og lækkert hotel på Cleopatra-stranden med kort afstand til centrum. Stedet har et hyggeligt receptionsområde med opholdsstue samt en velfungerende restaurant, hvor halvpensionen nydes fra buffet. På komplekset findes en vidunderlig solterrasse med indbydende swimmingpool, børnepool og poolbar, snackbar samt liggestole. Man bor på velindrettede dobbeltværelser med aircondition og balkon. Værelserne har enten havudsigt eller skrå havudsigt. Hotel Elysee Beach er på grund af den optimale beliggenhed blandt Alanyas mest efterspurgte hoteller. Servicen er i top, og hotellet anbefales til alle.